Okay, her er vi så på vej hen til Roberts nye værelse. Skal vi se, hvad der gemmer sig inde i skabet? Da-da! Her har vi så Robert i skabet. Hej Robert. Hej. Må vi kigge? Lars. Velkommen. Må vi kigge lidt rundt her? Ja. Ja. Her har vi lidt forskelligt heroppe ovenpå. Der er en løve. Og der har vi en drage. Så er der lige sådan lidt hygge. Og der er sådan en julefidus på rulleskøjter. Og Robert han har installeret sig med computer und alles. Og vi kigger lige op her. Der er også forskellige ting. Ja, han har rigtig fået sit eget værelse her. Gud ved, om han nogensinde kommer ud igen. Det kan man jo have sin tvivl om. Og billeder. Og Thanksgiving. Og vi panorerer rundt. Og her har vi så den fantastiske oscilloskop. Yes, yes, yes. Og sko. Skoene er også kommet med ind. Så har vi lige lidt forskelligt, der skal ned i båden, så vi er klar til sommer. Ja, det var så en lille rundvisning herude på Roberts fantastiske skab. Da-da. Hej, hej.